Hej og velkommen til den her video her. I dag der sidder jeg sammen med Rebecca, og vi får begge to rigtig mange beskeder om alle mulige ting, også de svære ting. Og ofte så ved vi ikke, hvordan vi kan hjælpe, eller hvordan vi skal svare. Og derfor så har vi sammen med BørneTelefonen valgt at svare på nogle af de her beskeder, som vi kunne have fået i vores DM. Okay, jeg har en her, som er sådan lidt hård. Om du nogensinde føler dig alene? Ja, jeg tror, at i det, vi laver, der er vi nok mere alene end rigtig mange andre, fordi vi er både foran kameraet, bag kameraet, vi sidder og redigerer alene. Der er ikke så mange at komme til med ting, så vi er rigtig, rigtig meget alene, og det kan godt blive triste tider. De andre i klassen er begyndt at drikke alkohol, men jeg har ikke lyst, og så bliver jeg ikke inviteret med til festen. Burde jeg bare begynde at drikke? Altså, man skal ikke drikke, hvis man ikke har lyst. Det skal man ikke. Mine venner og familie tror, at jeg har det godt, men det er bare udenpå. Inden jeg er ulykkelig. Jeg kan ikke sige det til nogen, for jeg vil ikke gøre mine forældre kede af det. Hvad vil du gøre? Ej, man får helt ondt i hjertet. Jamen, jeg tror virkelig, det er vigtigt at få snakket med nogen om det. Så om du har en veninde eller en ven, du kan tage fat i. Det er i hvert fald ikke, det er ikke nemt at gå med det selv. Og det skal man aldrig nogensinde gøre, fordi så bliver det ikke bedre. Nej. Så hiv fat i nogen, det er mit bedste råd. Okay, det er nok dig, der skal svare på den. Okay. Nogle af pigerne i min klasse har inviteret mig i en gruppe på Snapchat, hvor de deler billeder af, at de har det sjovt sammen. Men jeg bliver aldrig inviteret med. Hvordan får jeg dem til at kunne lide mig? Ej, hvor er det mega tarvligt. Hvorfor overhovedet inviterer jeg hende med til at skulle se på dem, der er sammen? Måske gælder det om at ligesom så snap tilbage. Jeg ved det ikke. Ser mega sjovt ud, har kunne være sjovt at være med. Jeg ved ikke, om det vil være mærkeligt, eller pigerne, hvad de vil tænke. Nej, det er svært at sige. Ja, det er det. Når jeg går i seng, så kan jeg tit høre min mor tale telefon med sine venner og græde. Det er fordi, hun ikke har særlig mange penge, og nogle gange har hun ikke råd til mad. Jeg føler mig meget alene. Jeg har ikke lyst til at tale med hende om det, for jeg vil ikke gøre hende mere ked af det. Hvad vil du gøre? Ja, det er svært, når man får et dilemma, som man måske ikke rigtig har været ude for. Mm-hmm. Og man vil så gerne hjælpe, men det er bare ikke altid muligt, for vi har ikke alle midlerne. Jeg ser næsten aldrig min far. Han arbejder meget, og min mor er ligeglad med mig. Hun kan meget bedre lide mine søstre. Hun laver ting med dem, uden at jeg må være med. Det er som om min familie ville være bedre, hvis jeg slet ikke var der. Ej. Hvad gør jeg? Ej, det kan jo ikke passe. Altså, jeg synes, det er svært. Det er bare... Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, at du har det på den måde. Det er en rigtig dårlig situation. Ja, okay. Det her det er et af de lidt mere hårde spørgsmål. Jeg mistede min mor for 1,5 år siden. Og jeg savner en helt forfærdelig. Jeg græder hver aften, til jeg falder i søvn. Jeg kan ikke tale med min far om det, for jeg kan mærke, at han bliver meget ked af det, når jeg nævner hende. Hvad skal jeg gøre? Det er sådan nogle her får jeg rigtig mange af. Og det især når det kommer ind på, jeg har en af mine seere, eller hvad man skal kalde det, som der er kommet lidt tæt på, og hans mor har kræft, og det er bare, ja, det er sådan helt umuligt at skulle sidde og, ja, jeg ved ikke, det. Ej, men det er virkelig ked af at høre. Der er rigtig mange unge, der skriver til os hele tiden. Og ofte så ved vi ikke, hvordan vi kan hjælpe, eller hvordan vi skal svare. Men så er det godt, at der er BørneTelefonen, for de er rigtig gode til at hjælpe. Ja, så hvis I sidder derude og føler jer ensomme, så kan I altid gå ind på børnetelefonen.dk, hvor I kan finde gode råd. Eller også så kan I skrive eller ringe til 116 111, og så er jeg sikker på, at I nok skal få hjælp.